hedder Julie Mariel, og jeg er en af underviserne på den Ny Tids lysarbejderuddannelse på Den Gyldne Cirkel. En af de emner, som jeg skal undervise i, det er, hvordan du kan passe bedre på din energi, så du sikrer dig, at du har overskud og energi til rådighed til de ting, du gerne vil. Og når vi arbejder med at passe på vores egen energi, så har jeg 3 forskellige elementer, som er ret centrale. Det første, det er at sørge for at holde sig selv i balance med de universelle lovmæssigheder. Altså at følge de spilleregler, der er sat for den her inkarnation, sådan så vi bedst muligt samarbejder med universet. Der er mange, der kender loven om tiltrækning. Den er blevet populær med The Secret-filmen, hvor vi ved, at det vi er inde i selv, den vibration vi selv har, den tiltrækker det tilsvarende uden for os selv. Så hvis vi gerne vil tiltrække kærlighed, så skal vi føle kærlighed og være kærlighed i os selv. Men der er mange flere universelle lovmæssigheder end bare loven om tiltrækning. Der er for eksempel også loven om modstand, som man kan sige, what you resist persists. Altså det du har modstand på, det bevarer du. Så når man lærer den lovmæssighed at kende, så lærer man at opdage, at hvis der er noget, man har rigtig meget modstand på, så går det ud på at få sig forholdt til det på en måde, så man kan komme i fred med det, sådan så man ikke bevarer det ved at have modstand på det. Der findes også en lang række andre universelle lovmæssigheder, og vi tager de vigtigste af dem her på uddannelsen. Det næste trin, som også er vigtigt, det er, når man skal passe på sin energi, at man ikke går alt for meget ind i den her følelse af, jeg skal passe på mig selv, jeg skal beskytte mig selv, fordi jeg er skrøbelig og svag, og der kan komme en energivampyr og suge min energi, hvis ikke jeg passer på. For hvis man går med sådan en grundoverbevisning, så afføder det, så tiltrækker det, så manifesterer det en større svagelighed i os selv. Så derfor så er det en træning i at gå ind i en tilstand af styrke, i at mærke, hvor stærk du i virkeligheden er, og en forståelse af, at lyset vinder altid over mørket, fordi det har en højere frekvens. Så virkelig at kunne træde ind i og være i din egen styrke og vide, at når du er i den her balance, så er du faktisk urørlig. Men den tredje ting, det er så også, at vi kan jo, på trods af at vi kender lovmæssighederne, vi kender det at gå i en styrketilstand, så kan vi komme ud for situationer nogle gange, hvor det bare er rart at kunne nogle teknikker, som kan hjælpe på de konkrete udfordringer. Og der træner vi så nogle forskellige metoder til at fylde os selv op med energi, at skærme af, hvis der er noget bestemt energi, vi gerne vil undgå, der influerer os, at lade os fylde så meget op af energi, at vi overstrømmer med lys ud til vores omgivelser, sådan så de også bliver hævet i frekvens, og mange andre teknikker, som hjælper os til at være stærke i os selv og sørge for, at vi er fyldt godt op, sådan så vi har overskud til at være nogle lysarbejdere, som deler ud af al den gode energi til verden. Så hvis du vil lære mere om det her med at passe på din energi, så kan du komme med på Den Ny Tids lysarbejderuddannelse, som starter her den 19. januar på Den Gyldne Cirkel over ved Frederiksværk. Jeg håber, vi ses.